What? Jeg er i chok. Man fik at vide, at det var statsministeren, fru Mette Frederiksen. Vi har fået at vide, hvem vi skal lave interview med. Vi skal tale med Mette Frederiksen. Jeg siger bare, fedt. Jeg synes, det er vigtigt, at Mette Frederiksen møder en med en handicap. Jeg håber, at hun kunne se, at os med udvikling til, at vi godt kan bidrage noget til samfundet. Vi er jo faktisk unikke. Det skal optages ude i Kastrup Lufthavn ved hangaren. Det er så spændende og sejt, fordi der er flyver og se på os derude. Hver gang der kommer fly med take-off der, så går jeg hen til flyet lige og tager billeder af det. Hun har den der frisyr. Hun har altid sådan en stram knold. Kan vide, om Mette egentlig sover med den. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Selvfølgelig håber jeg i hvert fald, at man får en rigtig god og hyggelig samtale. Jeg tror, hun har lidt humor. Jeg elsker køretøjer. Lufthavnsbussen også derude, og så de der lufthavnskøretøjer. Og så også det, hvorfor en bil kunne godt lide at køre i dengang, da hun var en lille pige. Hvad var hendes yndlingsbil? Hvad hvis hun ikke kan lide bil? Jeg ser altid ind med alle busserne, og så ud med politik. Selvfølgelig er der altid nogle gange, hvor jeg ikke forstår, hvad politikerne snakker om. Når de snakker udenom. Det er politiksnak. Jeg vil personligt mene, Mette, at hvis du var et dyr, så vil jeg sige, at du var en ål, fordi du er meget glad. Du snor dig hele tiden udenom. Man bare tænker, er det ikke fordi det er surt, du lige gør med det? Om det er spørgsmål om NATO-chef, eller hvorfor du ikke længere støtter en sexkøbslov. Jeg håber så meget på, at Mette Frederiksen er sig selv. Så skal jeg med glæde være en stor journalistisk hej, der holder dig fanget i sit gab, så du ikke kan slippe fri. Hun glæder sig til at møde os, Mette Frederiksen. Jeg er lidt nervøs og spændt. Jeg har enormt mange, som har brugt det mere. Endelig se hende, endelig er med hende. Det bliver fedt. Jeg tror, at statsministeren ankommer i ministerbil, så skal jeg lige holde øje med det. Det kunne være spændende at være muligheden for at komme ud og køre i sådan en. Jeg var overrasket, hvor ung hun var. At hun var 45 år, det havde jeg ikke regnet med.